Emil, ja? Der er aldrig problemer, kun udfordringer. Det her, det er bare livet, er det ikke? Jo, det er det. Bare sådan at dog den af. Det er så dejligt, det er at være lærer på hele efterskole. Du skal passe på, at du ikke videre overbelast. Er du klar til, vi sejler maks gas? Vi sejler op af åen. Vi sejler nedad igen. Det var vel nok en dejlig tank. Then mommy, hey!